Tre store nye kampspil på en måned, det må vist være lidt af en rekord, men det er ikke desto mindre virkeligheden i denne måned. Der er både et nyt Tekken, der er et nyt Street Fighter og så et helt nyt, det meget anderledes ARMS til Nintendo Switch. På trods af, at der er store forskelle på de tre kampspil, så er der altså også visse ligheder. For eksempel er Tekken 7 ikke et rigtigt nyt spil, eftersom det har været ude i forskellige versioner i diverse arkadehaller i et par år. Næsten det samme kan man sige om Street Fighter 2, som originalt udkom i 1991, har haft utallige versioner til mange konsoller, og altså nu har fået en Nintendo Switch-version med nyt indhold og online multiplayer. Det er altså kun ARMS, der er helt nyt, og det ligner til gengæld heller ikke et kampspil, jeg nogensinde har set før. Rækkefølgen her bliver værst til bedst, og derfor starter vi med Tekken 7. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg er inkarneret Street Fighter-fan, og derfor ikke meget til gameplayet i Tekken-spillene. Efter min mening toppede serien med Tekken 3 og har ikke rigtig udviklet sig så meget siden da. Det er da dejligt, at udviklerne har valgt at putte en større historiekampagne ind i spillet, men når mellemsekvenserne bare bliver ved og ved, og ikke rigtig giver mening, ja, så ender man altså med at bare hoppe den over. Loading-tiderne mellem hver kamp er også generelt lidt for lange, især når man spiller two-player, og det er kun på PC, hvis spillet er installeret på en hurtig SSD, at man ikke kommer til at vente alt for lang tid på at slå hinanden til plukfisk. Online-funktionen virker også lidt ustabil, og jeg sad mange gange fast i en uendelig lykke af at blive tilkoblet en anden bruger, og så afkoblet igen. Meget frustrerende. Så går det lidt bedre med Street Fighter 2 Ultra The Final Challenge. Her er alt næsten som det plejer, og på trods af en alder af 26 år, så er det stadig et af de bedste kampspil på markedet. Men der er altså nogle mærkværdigheder, der har snedet sig med i den her version. For eksempel er der to helt nye kæmper, Evil Ryu og Violent Ken, altså onde Ryu og voldelige Ken. Deres moveset er marginalt anderledes end de originale figurer, så ikke noget nyt der. Men jeg vil da også mene, at den almindelige Ken er ret voldelig. Det er jo trods alt et kampspil. Her fungerer online-funktionen fuldstændig som den skal, og jeg har ikke haft nogen som helst problemer med at finde nogen at spille imod. Forbindelsen virker også ret solid, så man ikke pludselig bliver smidt ud af en kamp, fordi serverproblemer. Street Fighter 2 Ultra The Final Challenge er en videreudvikling af den version, der hedder HD Remix, der udkom til Xbox Live Arcade, og derfor kan man skifte mellem den originale gamle grafik til en nyere opdateret HD-grafik. Jeg anbefaler, at man lader den blive på de gode gamle sprites, da den nye, skarpere version altså får de så velkendte figurer til at se lidt forkerte ud. Og med sådan et par lunkende spiloplevelser er det heldigt, at Nintendo altid har et S i ærmet. Det S er ARMS, som er et frisk pust til en genre, som af og til godt kan virke lidt stillestående. Her skal man selvfølgelig banke løs på hinanden, men twistet er, at ens arme er lavet af fjedre og kan skydes tværs hen over banen for at ramme modstanderen. Da jeg skulle til at starte min første kamp, spurgte spillet mig, hvilken sværhedsgrad jeg foretræk, og som erfaren spilanmelder placerede jeg mit niveau midt i det hele. Ikke for nemt og ikke for svært. Det viser sig hurtigt, at deres sværhedsgradsmeter ikke helt hænger sammen på den måde, for jeg blev godt og grundigt tværet og måtte tage den nemmeste valgmulighed for at lære spillet ordentligt at kende først. Man kan altså ikke slippe afsted med nogen som helst form for button mashing, for gameplayet er vanvittigt taktisk, og man skal vide, hvornår man skal trække tilbage, blokere og angribe meget, meget præcist. For en gang skyld er det næsten nemmere at starte med at spille mod andre end mod den kunstige intelligens, som ingen kvaler har med at smadre en fuldstændig. Hver gang man vinder en kamp, optjener man point, som skal bruges på at købe nye våben. De ligner alle sammen en slags handsker, og nogle af dem har egenskaber i form af ild, elektricitet eller frost, som gør ens angreb bedre. ARMS er farverigt, actionfyldt og vigtigst af alt sjovt. Man skal lære nye taktikker end dem, man er vant til for at blive dygtig, og figurgalleriet er tilpas forskelligt, så man kan finde sig en yndlingskæmper og specialisere sig i ham eller hende. Nintendo har skabt et lille mesterværk, som alle med en Switch bør eje.